Når jeg slår et ulige antal masker op med italiensk aflukning, så sørger jeg altid for, at min garnende er længst væk fra min krop. Det er modsat, hvad man gør, når man samler et lige antal masker op. Men altså, det er den eneste forskel. Det er altså at huske at have garnenden her længst væk fra mig, når jeg skal slå et ulige antal masker op. Og det skal jeg i det her tilfælde, jeg skal slå 15 masker op. Jeg gør ellers fuldstændig som jeg plejer. Ret, vrang, ret, vrang, ret, vrang. Hvor mange var det? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ret, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 og 14. Så har jeg min korte ende her, og jeg har min lange ende her, eller enden der er fast på garnnøglet, og så trækker jeg lige den her korte ende lidt bagud, og så laver jeg den sidste maske som en lille lykke ved at lægge tråden hen over pinden, holde fast, put pinden ned i hullet her mellem tommeltotten her og trækker på, sådan der. Så er der fæstnet og lukket her. Så strikker jeg fuldstændig som jeg ellers vil gøre stabiliseringspinden, og jeg gør det, at jeg strikker den første maske her ret, eller det vil sige, det gør jeg jo ikke, for jeg har slået et ulige antal masker op, så jeg strikker den selvfølgelig vrang, og jeg tager den vrang løst af, for det er en stabiliseringspind. Sådan der. Så strækker jeg den næste ret, tager den næste maske vrangløst af, strækker den næste ret, vrangløst af med garnet foran arbejdet her, ret, vrangløst af, ret, vrangløst af, ret, vrang, ret, vrang, ret. Og så den sidste her, den er jo sådan dobbelt, og den skal jeg vrangløst af, og jeg stikker simpelthen, tager mit garn foran her, og så stikker jeg min pind ind igennem begge lykkerne her. Den første og den anden, sådan der. Når jeg nu vender rundt, så skal den her maske strikkes ret. Og der stikker jeg også ind igennem begge lykker. Undskyld. Sådan der. Strikker ret. Så skal jeg have den næste vrangløst af med garnet foran arbejdet. Ret. Vrangløst af. Ret. Vrangløst af. Ret. Vrangløst af. Ret. Vrangløst af. Ret. Og den sidste. Ret. Sådan. Det var 2 stabiliseringspinde. Det vil være, hvad der er anbefalet i mange opskrifter. Jeg skal strikke en uva hoodie, eller en uva hoodie scarf, og jeg skal strikke 4 stabiliseringspinde. Det vil sige, at jeg skal bare gøre det samme 2 gange til. Og der har jeg jo ikke problematikken så med, at jeg skal stikke ind igennem 2 lykker, som jeg havde på min første og anden pind der i
henholdsvis slutningen af første pind og starten af anden pind. Så det vil bare være her at tage vrangløst af, strik ret, vrangløst af osv. Og på den modsatte pind, der vil det jo så være strik ret og vrangløst af, ret, vrangløst af.